Det siges, at man kan fange en fisk på sådan en gulerod. Og det skal vi have testet, om det kan lade sig gøre. Jeg har heller aldrig spurgt mig, hvad de vil byde på. Nej! Og så begynder man at sidde og ryste. Provokationsteorien, den er alt afgørende. Jeg har fanget flere blanklaks. Det var så stor. Undskyld. Undskyld. Næsten et nederlag. Det er godt. Nej, for at spille det. Det er rigtig rigtigt. Jeg går hjem. En gulerod. Der var ikke én, der troede på mig.